Ay. Merci et nous. Skal I til zoologisk have og se en bil? Nej, en film. En film i zoologisk have? Ja. Hvad er det for en film? Det er en monsterfilm. En monsterfilm? Ja, hvor en frø kysser en prinsesse. Åh. Oh. Og så bliver prinsessen selv til en frø. Nej. Så bliver hun en frøken. Okay. Farvel.